God aften og velkommen indenfor i The Too Late Night Show. Hold nu op, hvor har jeg glædet mig til i aften. Og det har jeg en helt bestemt årsag. Det er nemlig aftens gæst, som er Jonathan fra første holdet. Mine damer og herrer, nu skal I første omgang tage imod den her frække fyr, som går ind ad døren. Det er ikke mig, det er bare Kåre, han er husmusikant. Fordi nu kommer jeg, og mit navn er Sebastian Søndergaard. Det er så fint, Kåre. Ej, bare spil. Mine damer og herrer, Kåre Nygaard! Det er fint. Wow, Kåre. Wow, tak skal du have. Sikke et program, vi har foran os. Mine damer og herrer, velkommen til The Too Late Night Show. Mit navn er Sebastian Søndergaard. Og, Kåre, den er gal igen. Har du hørt det nyeste med Trump? Nej. Jo, den er sgu gal igen. Og jeg skal sige dig, det er netop kommet frem, at manden ikke drikker alkohol. Men i stedet for, så tisser han på kvinder. Yikes. Hvad tror du så, han gør, når han tager til lægen, Kåre? Så siger lægen til ham, får du nok viske, Trump? Og så svarer Trump, nej, jeg drikker rigtig, rigtig meget viske, fordi så kan jeg tisse på kvinderne. Nej, det er så tak skal du have, Kåre. Det er så fint. Vi har et fantastisk program for jer, Anders, mine damer og herrer. Vi har besøg ikke bare én gæst i dag, men hele to gæster. Så Kåre, ja. Spil min gris, for i morgen skal du slagtes. Okay. I aften der får vi besøg af David Manden, som du bedst kender fra radioprogrammerne Godmorgen på 3 og Gandhi. Men inden han kommer ind, så skal vi tage imod den vel nok allerstørste gæst, vi overhovedet kunne forestille os i The Too Late Night Show. Den mand behøver ikke nogen introduktion. Men Kåre, han får kraftedeme en alligevel. Mine damer og herrer, nu skal I tage rigtig godt imod anføreren for stillingen i IF's første hold, topscoren for stillingen i IF's første hold og bare en all-round good guy. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Jonathan Hassager. 1, 2, 3, 4! Skal du ikke sidde der? Jo. Stop. Jonathan. Og hvad er det fantastisk at se dig i aften. Inden i studiet i Too Late Night. Det har været en kamp at få dig herind. Du har spurgt mange gange. Men i hvert fald, så ved jeg, at du har travlt for tiden. Du er i gang med en fodboldsæson. Lige præcis, så jeg har faktisk en trøje med for den her sæson. Nej, Jonathan. Det er kraftedme løgn. Det er en spillertrøje fra kampen i lørdags. Ja. Nej. Det er ikke min. Den har jeg selv på. Det er den sidste målscore. Er det til mig? Nej, det var faktisk mest bare til jer alle sammen sådan her. Ej. Jeg ved ikke, om vi skal hænge op et sted. Ja, vi kunne ramme det. Jeg kan bare lige, whoops. Jonathan, kæft, hvor er det stort af at komme sådan en til mig. Det var faktisk mest til alle. Ja, jeg tror ikke lige Kåre kan passe den, så. Jonathan, og en af grundene til, at jeg er rigtig glad for at have dig i aften, det er fordi, jeg ved, du har travlt. Ja, vi fodboldsæsonen er i gang. Lige præcis. Der er rigtig meget at sige til for tiden. Ja. Men udover det, så ved jeg også, at der er andre ting, du ser rigeligt til. Og der er vi ikke et program på The Too Late Night Show, der som sådan løber med sladder, men vi bliver simpelthen nødt til at få bekræftet. Pernille, har du kysset med en? Er det rigtigt? Ej, altså dreng for satan. I ved godt, at Jenne, man ikke slader. Nej, det gør men, de ikke. Men. Det er Jonathan! Det er Jonathan! Juhu!
Okay, hænderne op, hvis man har kysset med en pige. Jeg har også kysset med en pige. Har han kysset med en pige? Ja, det er rigtigt. Det er ikke noget, jeg finder på, Jennifer. Men hvem var det? Du kender det. Hun går på en anden skole, så... Hvad er det for en skole? Bornholm. Skole. Ja, det er sjovt. Men nok om det, Kåre. Og alle de piger, vi har kysset, Jonathan. Så er det jo ikke kun kvinder, du scorer. Du scorer også rigtig meget på fodboldbanen på tiden. Ja, jo. Og du skal ikke være så tilbageholdende, fordi Gørlev sidste uge 4-0. Tre mål af Jonathan. Stop. Stop. Og der laver du tre mål. Hvad fanden? Hvad tænker du, når du laver magi på banen, når du lige tager udenom og så ind over, eller du scorer? Det er fedt bare at kunne hjælpe holdet, og selvfølgelig også jer fans derhjemme. Altså, tak for fremmødet her i lørdags. Det var bare fedt. Altså, selvfølgelig fedt, vi tager de tre point. Og det var jo ikke kun... jeg var nemlig også ude at se kampen, og lad os lige prøve at se et klip fra det. Velkommen til dagens vlog. Vi er taget ud til at se fodboldkamp, og vi er her kun 2 timer i dag før kampstart. Sidst fik jeg at vide, at 3 var for meget, så nu er jeg 2 timer før kampstart. Jeg har også taget lidt... ja, I giver lidt rigtig ansigtsmaling med, så man kan se, hvem jeg holder med. Det ser måske ikke så sejt ud, som jeg havde håbet på, men nu må det i hvert fald ikke i tvivl om, hvem jeg holder med. Kampen er i gang. Jonathan er kommet på banen. Jonathan! Hvis du har lyst, så kan vi optage Tulane-Bash Show på onsdag. Ja, tak! Så der går 10 sekunder tilbage af kampen. 10, 9, 8. Kom så, Jonathan! Ja, jeg skulle også bruge det. Super, drenge! Ja, altså. Det var ret sindssygt. Og som optakt til næste uges kamp, så synes jeg måske, at vi to skulle tage en omgang skudtræning. Hvad siger du til det? Klar. Ja. Er det bare os to? Ja, det synes jeg kunne være sindssygt fedt. Skal Kåre også være med? Ja, så kan Kåre, du kan stå på mål. Fordi ja, helt sikkert. Nu er det blevet tid til halløj og straffesparkskonkurrence med Jonathan og Sebastian. Og Kåre, han er bare på mål, så han er med derfor. Jamen, Kåre også med. Ja, Kåre også med. Velkommen til det store Hafrøbop-show med Sebastian. Velkommen til halløj og straffesparkskonkurrence, hvor at... Kåre, han bare kan gå ind på målet. Og så skal Jonathan og mig, vi skal sparke mod hinanden som sådan en førsteholdstræningssituation. Og som klokkeklar favorit, Jonathan, vil du så ikke bare starte med at sparke på Kåre? Selvfølgelig. Held og lykke, Kåre. Det får du brug for. Det får du brug for. Jeg håber ikke, jeg må lade livet. Det håber jeg, ja. Hallo? Hallo? Skyd. Kom så. Skyd, og jeg redder det nok ikke. Det tror jeg. Jeg tror heller ikke, Kåre, han tager den. Nej. Hæng lige til sig. Ja! Så er du det, Kåre. Så er du det, Kåre. Ja, jeg stod på mål. Den kunne jeg ikke redde. Det var helt umuligt. Boop! Hallo, jeg er her nu. Ja, så. Kom ind, mål. Så er det min tur. Var det herfra? Var det her? Ja. De 3 skridt altid. Godt taget, Kåre. Jo, tak. Fuckede du med ham? Var det mentaliteten? Eller så er du bare dårlig, måske? Ja, altså, for at være fair, Sebastian har jo aldrig spillet fodbold. Men jeg gjorde mit bedste. Har du? Er det sådan? Nej, jeg har aldrig spillet fodbold. Nej, Kåre, han går til musik. Nej, det er rigtigt nok. Kåre går til musik. Bare en masse musik. Har du overvejet at starte? Nej, men jeg har faktisk... Jeg har kraftigt overvejet at komme ind og spille med en dag, hvis I har brug for det. Fordi vi står faktisk mange målmænd. Tusind tak for jer, det har været et fantastisk program at sætte for jer. Og nej, vent. Kør lige teksten op. Vent lige her, I 2 drenge. Vent. Hvad laver han?
Hey! Sebastian, mand! Hvad så? Hej. Hej så. Jeg er fandme ked af at høre med sygdom og det der. Ja. Det er rigtig ked af. Det er så fint. Så. Hvad hedder det? Skal vi... Mine damer og herrer, David Mandel. Ja. Tak skal du have. Men det var i hvert fald super fint, at vi når ikke mere, David. Vi ses, ikke? Jonathan! Jeg vil gerne kraftig bruge en. Jeg vil gerne give det et skud. Ja. Helt sikkert. Sådan skal helt sikkert. Bum. Værsgo. Bum. Sådan der. Den får du bare lige. Værsgo. Hvad er det? Invitation til min fødselsdag. Så kan du bare komme, hvis du kan. Wow. Wow. Nu må vi lige se, ikke? Ja, nu må vi se. Det kan være, der er kamp, jo. Det kan der være. Du er jo key player. Men er den kamp, jo så? Ja, så kan jeg jo. Så kan jeg jo ikke komme. Så kan jeg har heller ikke fået en invitation endnu. Det er kun de heldige, der får. Kåre, kan jeg se det? Og tusind tak for i aften. Det har været fantastisk at sende for jer. Tak til Jonathan, en ren klassefyr. Tak til David Mandel, som også kiggede forbi. Og så er der vist ikke mere at sige til mig igen næste uge, hvor vi besøger Mads Mikkelsen. Det bliver klasse. Og så siger vi vist bare tusind tak for i aften. Vi er done. Tusind. Ja. Vi er tusind tak for i aften. Thank you.